Hej med jer derude. Det er godt nok lang tid siden, jeg har set jer og snakket med jer. Egentlig bare været foran et kamera. Jeg er lige et sted af bussen, så jeg går lige her. Men jeg føler egentlig, at jeg har brug for at sige nogle ting til jer, som har fulgt med på min kanal, Elias Vejgaard. Ja, jeg tror lige, det er den. Jeg vil lige lave en lille reminder om, hvad der kommer til at ske. Der kommer simpelthen til at ske, det at jeg vil lave mere Call of Duty-relaterede ting til den. Og så vil jeg også til at lave noget mere FIFA og Fortnite vil jeg også gerne gå tilbage til. Altså hvis I synes, det kunne være interessant selvfølgelig at se det. Men jeg føler bare egentlig heller ikke, at jeg har haft den tid, som jeg gerne vil have til at lave YouTube. Jeg har startet på uddannelse, og ja, jeg har egentlig også haft det rigtig, rigtig svært her i 2025. Jeg har en kammerat, som ham vil jeg gerne lige undlade at tage med i den her video, men han har haft det rigtig, rigtig svært, og det har givet mig en masse indtryk på ham. Og så har jeg også bare gået mere op i privatlivet her i 2025, og ikke været så meget foran et kamera. Eller det vil jeg til at gøre. Men jeg føler egentlig bare lige, at jeg har brug for at sige tak for al den støtte, jeg har fået på YouTube og på alle sociale medier. Men jeg lover, at der snart kommer mere YouTube. Det var bare det. Og jeg skal nok også være mere aktiv på Facebook og Instagram og sådan noget. Men jeg føler egentlig bare lige, at det var det her, jeg havde brug for at sige. Vi ses.